Hvad så derude og sådan noget? Tak for støtten, eller? Jeg er ordentligt glad, eller? Kommer bare i så den der fjernsyn med det samme. Jeg searcher, eller? Jeg er rigtig glad for al den støtte og al den love, jeg har fået sådan noget. Jeg føler mig helt sådan Tupac eller sådan. Til alle jer, der tror sådan der, det handler om sådan nogle seriøse ting, sådan noget der, religion og sådan noget. Det handler bare om for mig at gå ud og lave lidt rav i den. Forstår jeg, mener? Det handler om at have noget gang i gaden, gå rundt, kigge på nogle damer, og det skal I bare forstå, venner, fordi jeg er ikke her for at skade nogen, min ven. Jeg er bare mig selv, Ibo. Og sådan er det bare. Så ja, det er meget sjovt at være herinde på Funny Haha, men det kunne selvfølgelig være sjovt at være sådan der TV2, eller måske CNN, eller MTV. Hvad ved jeg, man? Et eller andet sted, er det ikke rigtigt? Og til alle jer ladies, shababs derude, jeg kommer, så I ved, hvordan det er. Halla, halla. Og så kort sådan noget der musik og sådan noget.